I hiv i sådan nogle tårer, der var bundet fast i træet, men træet det gad ikke at vælte. Så far han blev nødt til at skære 3 gange i det, før det ville vælte. Og i år, der må vi prøve motorsaven. Motorsågen for nærmere, der er motorsågen. Ja, og så fælder vi der bare hele lortet. Tænk, at den er blevet så stor, så ni får køre med motorsågen. Ja, vi må også gå på jagt. Er det ikke rigtigt? Er det ikke rigtigt, at I skød en gris sidste år? Nej, du er altså ikke en gris, du er en hjort. Jeg synes, det ligner en gris på billedet. Nej, det var en hjort, du er mor. Jeg vil ikke med. Hvad? Jeg vil ikke med. Hvorfor ikke? Jeg synes, far, han er underlig. Hvad er underlig? Jeg tror, han er ked af det. Det er da bare, fordi far han er pissfuld hele tiden. Ligesom Patricks far. Han giver bare penge, når han er pissfuld. Prøv nu at se, når I kommer derop, så bliver det garanteret rigtig sjovt. Tror du ikke det? Jo. Skal ud på søen, ikke? Hey? Mm. Bra! Ta det försiktigt då. Bra. Och så lyfter vi upp. Kom då. Och dra den in. Kommer ni då? Kommer ni då? Ja, ja. Så titta. Titta, vad det var lite, va? Jag vill känna på den. Ja, men den här är för liten. Ja, den kastar vi igen. Vad ganska i? Nej, det ska vi inte alls göra det. Den här ska vi släppa tillbaka. Jag kan ni påsa den igen. Men varför ska du det? Titta vad liten den är. Nu ska vi få leva. Det är väl synd om den skulle dö. Okej. Jag syns inte bara. Det är den också. Vi släpper ut den nu. Titta, titta ska du se vad glad han blir. Ska vi vinka till henne? Hej då! Hej då! Hej då!